Hej, mit navn er Sirius Petersen. Inden vi går i gang med den her video, skal vi lige have nogle ting på plads. Som mange af jer nok ved, har Nikki flyttet ud til et lille boligområde for et stykke tid siden, i nærheden af Fredensborg. Det er en af de her adresser, som jeg blandt andet kommer til at afsløre i den her video. Inden nogen bliver sure, så skal jeg lige sige, at jeg har fået lov af Nikki og Mille Topgaard til at afsløre det. Det er der selvfølgelig en særlig grund til, men mere om det senere. Lad os komme i gang. På top 10 der har vi Gummistranden i Helsingør, som er en af Nikkis top 10 filmlokationer. Det her de filmede til Miljøsvinet, hvor Nikki han kaster dåser ud i havet, og jeg kan prøve at stoppe ham. Det er et af de steder, der ligger længst væk fra Nikkis hus, som er med på den her filmlokationsliste. På top 9 der har vi en scene fra Dommedag, som er der, hvor Uffe han kommer og skælder Nikki Topgaard ud. Eller Nikki Tipgaard, som han kalder ham. Om du er Nikki Tipgaard, eller hvad fuck du hedder? Det er et flot sted. Det ligger i Sørup. Og jeg synes selv, det er en meget fed scene, de fik lavet der. Top 8, det er simpelthen Lydmuren. Det er her, Nikki han har filmet i et par sketches, men i den seneste sketch, i Dommedagssketchen, jeg er simpelthen kommet på en søndag, og der er desværre lukket om søndagen. Men jeg har prøvet at ringe, og han kommer hjem om en halv time. Men lidt antiklimatisk, men vi kører om halv time for at nå færgen og nå top 1. Så se frem til top 1. Tak til ejeren af Lydmuren, men det kan jeg ikke nå. På en top 7, der har vi en scene fra Dommedag, hvor Nikkis guitar bliver ramt af en helikopter. Men faktisk præcis samme sted. Det er der, hvor Miljøsvin er optaget. Der, hvor Nikki kaster et papir, og Jakob beder mig om at gå ind og samle det op. Ret sjovt, at de har valgt at filme det præcis samme sted. Her på top 5, der har vi Superbrugsen, som ligger i Fredensborg. Det er her, Nikki han har været rigtig mange gange i forhold til udfordringsfredag og andre ting, som for eksempel den her Miljøsvin, hvor han var inde og pande flasker der. Det var faktisk lige præcis her, Nikki han fik sit pant i videoen. Jeg står nu her på Dronningens Kovang, som ligger lidt uden for Fredensborg. Det er her, Nikki han viser sin Tesla 2024. Nå, men så står han her, og det er min nye Tesla. Man ser ham faktisk lige præcis stå. Der tror jeg. Det er faktisk sjovt, fordi det er ikke blot her, hvor han viser sin Tesla. Det er nemlig også der, hvor han kører galt i Dræberfluen. Og man ser ham bare køre ind i græs, og så eksploderer Teslaen. Men i virkeligheden så kører han faktisk bare ind på den der plads, hvor han viser sin Tesla. Men han vil ikke have, at man skal finde det. Så han har selvfølgelig ændret skiltet, hvor der står Dronningens Kovang. Det har han så ændret til Topgaardvænget. Man kan faktisk spotte det meget nemt, når man kigger på de her blå containere her. Her på top 3, der har vi Knurrenborg Vang. Det er en skov, Nikki han har filmet utrolig meget i, lige siden han startede på YouTube i 2018. Eller startede den YouTube-kanal, vi kender nu. Det er nok fordi, at den er meget tæt på der, hvor han bor. Det er ikke andet end 10 minutters kørsel. Det er super hyggelig skov, men der, hvor han har faktisk også filmet til Dommedag her. Men fordi vi er på begrænset tid, så kan jeg ikke nå at filme lige præcis den lokation, som han filmede. Det bliver en part 2.
Så er vi nået til top 2. Og her kan vi lige se postkassen. Nicki og Mille Topgaard. Og solgt. Det er simpelthen deres nye hus. Holmegårdsparken 25. Og vi kan se, det er solgt. Det er fordi, de solgte det for cirka en måned siden. Og det er faktisk sjovt, fordi at jeg troede, at de var flyttet. Jeg skrev til dem for at høre, hvorfor de flytter igen. Og da Nicki han ikke har lavet noget om det endnu på sin kanal. Men de fortalte, at det var for langt væk fra venner og sådan noget. De har altid nået at lave 16 videoer her. Men da jeg lige tjekker, hvordan det ser ud og sådan, og selvfølgelig for at vise jer det også. Hvad ser vi så? Det er Nickis Tesla. Nogen kan måske genkende den her sti her. Fordi nu er jeg nemlig ankommet til Danevang 310. Det her, han har boet i 18 år, og han har også filmet en hel del her. Boligen var ikke så svær at finde, da han fortalte, hvor den lå i hans flytteblok. Jeg kan også afsløre min adresse nu. Det er Danevang 310 i Fredensborg. Det er jo ikke nogen hemmelighed mere, når jeg flytter. Det er lige der. Her har vi så parkeringspladsen, som man ser i flere af hans sketches. Så hvis du vil hen og se Nickis gamle bolig, så er det hus derovre til venstre.